dags med dig. Hvor må du skal hen? Jeg skal helt op i bageren. Helt op i bageren? Ja, helt op i bageren. Nøj, må jeg komme med? Ok, lad os gå. Goddag, hvad skulle det være? Vi vil have din krop! Ja, man kan det er dig, der skal sige det. Ja, man kan faktisk sige, at vi vil helt op, bobble op. Så må I betale med mange penge. Betale? Penge? Ja, husker I ikke den socialrealistiske vise? Har I penge, så er I få, og I ingen. Hvor kan vi overhovedet få? Hurtigt, tag et franskbrød. Jeg holder ham. Jeg tør ikke. Gør som jeg siger, eller jeg kan nøfle dig. Ok, helt op i bageren. Luf, luf, et ordentligt brød. Så er det slut. Skrullemut. Åh, allerede? Ja, tweet, tweet.